SOR-modellen handler om købsadfærd og benyttes i sammenhæng med købsadfærd på konsumentmarkedet. Vi kalder det også B2C, altså Business to Consumer. Modellen er udarbejdet af nordmanden Otto Ottesen i 1988. Modellen består af tre dele. Stimuli, organisme og respons. Organisme i midten er en person, og det er en af de centrale punkter i modellen. Marketingeksperten Philip Kotler har kaldt organismen for en black box, fordi den kan være svær at gennemskue. Når vi tænker på organisme som en person, så forstår vi bedre betegnelsen black box, da vi som personer og forbrugere tænker meget forskelligt, og nøglen til vores købsadfærd kan være svær at afkode for virksomhederne. Lad os starte øverst i modellen. Stimuli. Stimuli består af alle de input og påvirkninger, en virksomhed giver til forbrugerne. Hvis vi tager Jysk som eksempel, så vil stimuli bestå af blandt andet annoncer i aviser og blade, reklame rundsendt via post, tv-reklamer, banner på diverse websites, Jysk-butikkernes egen website, diverse omtale af Jysk i aviser og tv, samt butikkernes vinduesudsmykning. Udover den bevidste påvirkning fra virksomhederne, kan stimuli komme fra forskellige faktorer i personens omverden. Det kan være kulturelle, økonomiske, teknologiske eller politiske påvirkninger. Derudover kan personer i omgangskredsen eller referencepersoner spille en rolle i forbindelse med stimuli. Organismen som person formes blandt andet af kultur samt personlige fysiske og psykiske forhold. Det handler om holdninger, købemotiver og købevaner. Her skal virksomheden se på, om de stimuli, virksomheden sender ud, passer til de personer, der er i virksomhedens målgruppe. Købemotiverne for at købe varer i Jysk er blandt andet gode lave priser i forhold til produkter, som er en middel til god kvalitet. Jysk skal altså koble produktegenskaber med pris i deres budskaber til forbrugerne. Derudover er Jysk kendetegnet ved, at de har butikker mange steder og er lettere at finde og købe ind i. I den modsatte ende af skalaen finder vi B&O, som er kendetegnet ved meget eksklusive produkter og høje priser, hvor budskabet til målgruppen er high-end produkter til den kredsende forbruger, som er parat til at betale en høj pris for produktet. Respons er den sidste del af modellen, og her ser vi på, hvordan forbrugerne i sidste ende tager imod den stimuli, de blev udsat for. Respons kan helt enkelt være køb eller ikke køb, men også forskellige former for feedback i forhold til de påvirkninger, virksomheden har sendt ud. Personens respons på diverse stimuli er også påvirket af vedkommendes personlige overbevisninger samt af hans eller hendes købsvaner og generelle købsadfærd. Vi har været omkring Jysk i forhold til SOR-modellen. Lad os se på B&O. B&O er for den kredsende forbruger, der vil give mange penge for godt design og lidt prestige. Til den målgruppe, som er O'et i modellen, sørger B&O for stimuli, som understøtter dette. De har få, men eksklusive reklamer og annoncer, bragt i få medier. De sørger for få og eksklusive butikker, som et dyrt produkt. Respons er køb eller ikke køb, og eventuelt feedback fra forbrugeren. Kritik af modellen består i, at SOR-modellen står for en lineær tankegang, som viser, hvad en reklame gør med modtager i en ureflekteret proces. I selve modellen tages ikke højde for, hvilken social kontekst personen befinder sig i, og isoleret set giver modellen derfor udtryk for, at vi alle handler ens på samme stimuli. Men ved at indtænke blackbox-begrebet og personen som helhed i modellen, kan vi tage højde for dette.